alle sammen, velkommen til den her video her af mig, som skal spille ES 5PD. Jeg håber på, at den her video her, den kommer til at blive sindssyg, håber jeg. Jeg håber, at I vil lide den, og ellers, så lad os bare komme til dagen. Jeg har lige fået min uniform på, og vi skal lige ind og få nogle våben og gå på duty. Så ja. Ellers i dag vil vi komme ud og køre på vores Touran. Og det håber jeg på, at I vil acceptere. Og jeg håber på, at I synes er sjovt. Vi holder bare lige på en radio sådan her. Og ellers så lad os bare komme ud på dagen. Den her video her, den bliver stille og rolig, men det kan også være, at den bliver farlig. Jeg ved jo ikke, hvad jeg kommer ud til. Det er en regnværsdag, så der skal sgu nok komme et eller andet. Men der er heldigvis ikke så mange mennesker ude på vejene, når det regner. Så ja. Hernede kan vi lige få vores patruljevogn, og så er vi faktisk klar til at komme ud på patrulje. Hvis I har nogle forslag til, hvad jeg skal køre, eller hvad I synes sådan er sjovest, så skriv dem lige ned i kommentaren, og så vil jeg tage den op til næste episode. Ja, det virker. Og grunden til, at jeg altid lige tænder for blinket, det er bare lige sådan en test, så jeg ved, at min blink virker. Tabletten er logget ind, ja. Så kommer vi bare ud på patruljen for i dag. Men ja, ellers så bliver det bare en fin nok dag. Jeg skal lige ind her og... Okay, godt. Og højre venstre fri. Men ja, husk at like og subscribe. Det er gratis, det er nemt, og det er meget lækkert. Men ja. Ja, så lige nu så kører jeg faktisk bare rundt og ser broken down car. Så faktisk lige her. Vi kan bare lige køre over med sirener og blink. BT, send mig på det opkald. Bravo 10 fra 4 skift. Men hvad i alverden? Jeg skulle så drage der. Og højre venstre fri. Og den eneste grund til, at vi ikke tager den her udrykning her, så høj en fart, det er simpelthen fordi, at det er lige her ved siden af. Og bilen skal jo faktisk bare hentes jo. Så jeg har lige tænkt mig lige at holde herind. Og så ser vi, hvad der vi kommer ud til. CBT er frem på scenen. Bravo til fisk. Ikke nogen her i bilen. Ja, ved du hvad, vi får bare lige sætte en fireblad her nu. CBT forspørgs på fireblad. Bravo til fisk. Nej, det er skidt det der. Firebladet er på vej, og vi har lige fået at vi bare skal forlade scenen. Så vi forlader simpelthen scenen, og kører vi ud på en van. Næste opkald nu bringer os ud på. Jeg vil faktisk gerne også fokusere lidt ude på motorvejene. Det skal man jo også fokusere på nogle gange. Jeg skal lige eller hvad? Sådan der. Ja, jeg glemmer det lige lidt. Jeg skal også lige have mit fartmål og sådan. Bum, bum. Og så må de gerne køre sig. Hvorfor slukker det? Ja, jeg skulle faktisk dreje. Det er min skyld. Undskyld. Ja.
Men hallo, det er en motorcykel over knallert. Hvad er det der? Jeg ved det faktisk ikke lige helt, men jeg vil gerne tale med dem. Det kan vi så ikke. Der er et dyr på vejene. Så ja, det er jo altså også op på motorvejene, som jeg gerne vil op og holde lidt styr på. Og bare lige forvent nogle nye sirener. Da de her oprindelige faktisk er... Altså, de bruger dem i hvert fald mig politijagt på videobilerne. Ellers så har jeg faktisk ikke set sådan andre patruljer bruge dem. Jeg ved ikke helt. Jeg har ikke så meget forstand på det, men der er i hvert fald kommet nye sirener på snart det der nu. Så må jeg gerne lige rykke jer. Jeg kan se, der kommer udrykningskøretøj. Takker. Retning! Men altså... Men ja, hvor er dyret så han? Så lad os lige gøre sådan her, for at få clear vejen bag ved mig. Må du være på TV10 via Q4 for det opkald, jeg er klar til at modtage flere opkald. Det ser ud til, at dyret er væk fra vejen. Men ja, hvad ser der der? Det opkald, der lige er kommet, det virker ikke så godt, så jeg har faktisk ikke tænkt mig at tage den med, hvad jeg har tænkt mig at gøre, det er lige her. Jeg har nemlig ham der lige der. Nu kan jeg nemlig overfå et hus lige der. Det er et rigtig dårligt sted at holde ind på motorvejen. Ja, nu har vi eftersættelse. TV10 aktiv eftersættelse, Bravo til 4 skift. Ja. Jeg bliver nødt til at ramme op lige om et par gange, for ligesom at få ham stoppet. Prøv lige at få tesen. Hold nu op. Jeg tænkte, man godt kunne ramme så langt. Op med hænderne, kom det op. Stille og roligt. TV10 får rigtig været en ambulance hernede til os. Vores bil er godt nok ramt hårdt ud nu. Jeg får altså også lige stoppet trafikken, det kan man ikke holde til. Ambulancen er på vej. Jeg må bare ikke lige helt om sådan der.
Nu bliver man anholdt. Nu skal du høre, at klokken er 18. Du kan ikke engang prøve. Klokken er 18.44. Du bliver med anholdt og sigtet for flugt på politiet. Der kan komme flere sigtelser ind, hvis vi finder noget på dig. Og hvad med i de bil her? Ja, okay. Du bliver sikkert for flugt på politiet. Du har ret til at sætte politiet. Alt det du siger kan og vil blive brugt imod dig, hvis du lige sætter op for retten. Har du forstået de sigtelser her? Godt. Nu anvender vi lige ambulancen til din kone, eller hvad? Er det din kone? Ja. Vi afventer lige ambulancen til din kone, og så bliver du transporteret tilbage. Du bliver bare transporteret over til fængslet. Det skal jeg sgu nok sørge for, hvis det der. Men nu var ambulancen kommet, så helt fint. Okay, hun er desværre død her. Så jeg desværre bliver nødt til at gøre det, jeg bliver nødt til at tilkende retsmediciner. TV10, vi skal have en retsmediciner nu. Bravo 1054 skift. Og bilen den tager vi sgu. Ja. Og sådan der. Sådan der. Undskyld, hvis der lige var noget larm om telefonen. Der skal vi med den. Men okay. Bum. I hvert fald så kommer de her nu, og ellers så er vi jo færdige. Jeg skal lige gå rykke min patrulje over, fordi jeg skal sgu nok komme lidt på mennesker. Hvorfor skal jeg kigger væk i et øjeblik, for alle biler bare sådan væk. Okay, hold øje med den der bil lige der. Ringer. Okay, lad os se her. Bremsnummer, tak. Gut. Du kommer med mig. Kom her. Så hvis vi bare lige TV10, jeg kører til fængslet, kører så lidt med en Bravo skift. Grunden til at jeg kører så lidt, det er simpelthen fordi, at vi ved ikke, hvor farlig personen kan være, og vi kører ikke op i det store fængsel. Vi kører ned i det lille her. Hvor det så efter vi bliver transporteret til det store fængsel, når vi lige har fået alle hans informationer på plads. Ja, jeg går sådan vej. Men ja, det var det her en af de første opgaver. Jeg kan ikke i hvert fald en opgave, det var i dag. Men det var i hvert fald en det var ikke en opgave, det var bare en eftersættelse. Det var en fin nok eftersættelse. Vi rendte dog ind i ham et par gange. Men han vælger over så bremse hårdt op. Og nogle mennesker rykker så heller ikke, når de kan se, der kommer en patruljerum med billeder til banen. Så som busser og lastbiler, de rykker sig ikke, når de kommer. Så er han i fængsel, og vi er klar til at modtage flere opkald. Men ja,
Ellers så går det faktisk helt fint herovre. Der er ikke noget at se. Vi har opkaldt til lige læser. Ja. Det regner godt nok meget. Det regner rigtig meget her for tiden. Men ja. Der er rødt for. Jeg ved, at jeg ikke er så god til at køre. Rødt lys. Nej, rødt lys. Vi tager det. Der er grønt lys for mig, men der er rødt lys for ham. Så er det ikke den bil, jeg prøver at holde til siden, vel? Jamen, hvad laver hende eller han? Ja, jeg får en lige til at finde. Kom. Altså, jeg undskylder virkelig for min kørsel. Ja, ved du hvad, vi må holde her. Bum, kom. Hvis ikke sige, den kører galt. Jeg kommer ikke. Ja, hvis det kan så. Kom så. Ja, så. Ved du hvad. Vi bliver desværre nødt til at afslutte det her stop her. Det nej. Jeg prøver lige så. Nå. Kan jeg ikke. Men hvorfor går der en bil her? Bilen hører det også, gør det rigtig dumt sted, hvor man nu er holdt. Jeg tænder sgu lige for lidt lange lys. Det hører så lige ikke, det overhører ikke. Nattevagt, der har sgu da været noget for mig, hva'? Jeg savner faktisk morgenvagter. Men vi får dem desværre ikke så meget. Men ja. Ellers er der faktisk stille lige nu. Bortset fra, at det er godt nok lige lidt for hurtigt. Men hvad laver den så? Godt, så følger vi efter mig igen. Kom så. Hvad laver? Er den han? Hvad laver hun eller han? Jeg kan ikke se det herfra. Bak nu mere til. Hov. Yes, kom. Det er faktisk et rigtig dumt sted. Vi kan ikke holde trafikstop herovre. Ja, så gider jeg sige det til jer. Men trafikstop kan altså ikke blive holdt herovre. Vi bliver nødt til at finde et andet sted lige at patruljere her i forhold. Fordi Rockford Hills er altså ikke lige stedet. Det knider lidt meget her om regnen, hva'? Wow. Jeg tog derovre. Det var så ikke. Jeg har løst på politiet. Motiv 10 aktuel eftersættelse Bravo 10 skift. Nu har vi en eftersættelse i gang.
Og jeg tænker, vi prøver at køre sådan her i eftersættelsen. Det er en lidt højere bil, så det er nemmere at se noget nu. Og så har vi fartmåleren herude i siden. Nogle gange så måler den altså ikke helt korrekt. Det kommer an på, hvor tæt på vi er på bilen. Hvad laver den? Wow, nok. Jeg skifter sgu lige søen. Bare de pitmanøvrer, men jeg bliver nødt til det. Det ved jeg, der er fedt, jeg gør det. Det er en rigtig pitmanøvre. Hvis han rammer ind i munden, så skyder jeg ham. Og op med... Nej. Eftersættelsen er færdig. Okay. Yes, og ved du hvad? Klokken den er 18:56. Du bliver her med anholdt og sigtet for flugt på politiet. Du har ikke ret til at udsætte politiet, og det vil jeg kan have vælge på motor og forstå de sigtelser her. Godt. Og så får vi også lige en tow truck til den her. Ja, jeg håber faktisk på, at det her det var rigtig sjovt. Og der kommer min lille patrulje. Så ja. Tusind tak, fordi I gad så med i den her video her. Håber I vil like og subscribe. Vi ses i næste video. Og hvis nogen af jer har nogle forslag, så husk at skrive dem ned i kommentarerne, så vi kan kigge på dem. Jeg er altid fri for forslag. Det skal bare være nogle gode nogen, og de skal være ordentlige. Ellers så vil jeg bare gerne sige rigtig god dag, og vi ses i næste video.